Mobb Deep trying to diss now too, huh? Well, I ain't prejudiced, I don't give a fuck. This is what it sounds like when we ride on our enemies. Bitch. I går ved Tokele, og Nicolai Jørgensen har været ude en periode med nogle skader. Hvad er status på de to? Ja, status er, at de har været ude at træne i dag. Trænet max igennem sammen med truppen, og så har de lavet lidt sprint efterfølgende. Så rigtig fint ud. Jeg synes, det går bedre og bedre. Jeg savner selvfølgelig at spille og er irriteret over, at jeg bliver ved at have lidt småskader i det baglår. For jeg har ikke andre problemer for tiden, så jeg vil meget gerne så hurtigt som muligt over det. Og jeg synes, det går bedre og bedre i hvert fald. It's a great feeling because I've been off the pitch for a long time, and seeing the games on TV or in the stadium, it's not funny. I'll say I like to play, and it's not a good feeling to be off the pitch. And no injuries this time again. I hope so. Hvordan er det at være i gang igen for alvor? Jamen det er dejligt. Det er dejligt at være ude på banen og mærke, at det ikke gør ondt. Det er dejligt at spille som holdkammeraterne igen og give den gas. Hvornår kan man så forvente at se dem? De var med i truppen mod Brøndby første omgang, men man så dem jo ikke så meget i spil. Hvornår kan man håbe at se dem tilbage på banen? Jamen det er jo sum af mange ting, kan man sige. Altså et er sådan det kliniske inde i fysrummet, at man føler, at deres muskler føles klar, og at det isolerede styrketræning, at de er stærke nok, og der er det funktionelle ude på banen, som er som jo også er vigtigt, at man kan se, at de er 100% klar her. Så er der det taktiske inde fra cheftrænerens kontor, hvornår han har lyst til at bruge dem, om hvad de kan bidrage med, og hvornår de skal bidrage med det. Så der er mange elementer. Men principielt burde det ikke være så langt væk, hvis han vælger at bruge dem? Nej, det synes jeg ikke. Det er det ikke.